Hej og hjertelig velkommen. Ja, det er en speciel dag. Vi har rundet 100 subscribers. Det er vanvittigt mange. Så altså jeg undrer nok lidt over, at jeg ikke fejrer den sammen med Sjøt. Men det gør jeg også. Han kommer her. Ja, der var han så. Ja. Hvad er det, vi vil gerne være i dag, Sjøt? Ja, vi skal lave sådan en challenge, hvor vi har nogle masse krydderier i sådan nogle her skåler på dem. Og vi har også nogle Shots, forskellige shots. shotsglas. Og ja, vi skal bare smage dem, og vi skal have noget rundt om øjnene. Sådan noget, så vi kan se, hvad der er. Og Så den, der gætter flest, har så vundet. Og der er også en lille straf til taberen. Ja. Men den får jeg at se. Så vi vil egentlig bare starte, så... Yes. Så er vi så klar. Sjøt har fået derpå. Så... Det er sådan en fisk eller sådan. Ja. Så har vi her reglerne. Ja, dem har vi lige glemt at fortælle. Reglerne går ud på, at jeg vælger bare en, som Sjøt skal spise. Og han vælger en, som jeg skal spise. Skal også drikke. Men vi starter stille og roligt ud med, at Sjøt han får... Ja, skal vi starte ud med, at han får den her? Det kan jeg ikke se. Kan I se det? Der. Ja. Det starter han med. Og hvis han gætter den, så får han selvfølgelig et point. Åbn munden. Så har du 10 sekunder til at finde ud af det. Hvad fucker jeg? Jeg spørger dig selv. Ej, det er salt, det er sådan noget. Ja, det er rigtigt, det er sandt. Det er sgu godt gættet. Smager det ikke godt? Ej, for helvede. Ej, fint. Fuck, det smager klart. Okay, det skal også sige. Okay. Ja, og nu er det så Jakobs tur. Og jeg vælger noget til ham. Jeg tror, jeg ved, hvad det skal være. Altså, er det noget på ske? Nej. Okay. Vi vælger den her, dreng. Er det et glas? Vi vælger den her. Hvis det er et glas, så giv mig den lige hånd. Det er ikke glas. Okay. Jeg putter den ind i munden. Kom. Åbn munden. Er du klar? Ja. Og du skal tygge godt. Ja. Kom den tyk. Ja, det er ingefær. Ej, det er godt. Smager det godt? Jeg spørger dig selv. Nej. Ej, det der salt der. For helvede, mand. Kan du godt brække dig lidt mere, mand? Jeg spørger dig selv. Jeg spørger dig selv. Ja. 1-1. Mhm. Det står her. Lige der. Ja, her omkring. Ja. 1-1. Ja. Ja, det er godt. Ja. Ja, det virker. Ja. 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 Så, okay. Tag den her på. Nej, mand. Hvis jeg kan få det på. Spider-Man! Skud til Lukas, som elsker Batman. Vi sætter lige et Batman-billede ind, ikke? Ja. Jeg har allerede fundet den. Vi tager den her til ham. Den her. Godt. Så du får den bare i munden. Her. Åbn munden. Det er ikke noget, jeg skal tygge på den. Jo, den noget. Okay, her. Ej, nu er det vildere. Tyk Jeg vil bare smage det. Du skal tygge det inden. Ja, det var vildere. Tyk det nu først. Og hvad smager det af? Kan du forklare det til kameraet? Stærkt. Stærkt? Ja. Ja, det er børnevenligt. Må jeg gerne få
Nå, så er 2-1 til ham. Heldigvis. Nå. 2-1. Hvad er din beskrivelse om hvidløg? Smager fint nok, når det er mad, men kraftedeme ikke, når det er en. Puha! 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 Det kan jeg godt forstå. Lige sådan en trold eller sådan noget. Yes, jeg er klar. Og en finger ind til at lukke. Okay, jeg er klar. Jeg kan ikke se, når det går ondt i mine øjne, det her. Godt. Hvad fanden skal vi vælge? Ja, nu er det så min tur, Kim. Jeg ved det sgu da Jeg skal godt. nok finde den. Vi skal jo vælge et eller andet. Jeg tror, vi tager den her. Den her, det er sådan noget her. Nej. Okay, Så- Helt op for himlen af. Det hænder. Hvad? Ved du, hvad det er? Nå. Hvad er det? Det smager sindssygt. Smager det sennep? Ja, kom bare. Det lugter af citron eller sådan noget. Tyk det. Appelsinskrald, eller det er clementinskrald. Clementinskral. Ja, det er clementinskrald. Du skal tykke på den her, så tæller det pointet. Hvor skal jeg tykke på lortet? Ellers tæller pointet ikke. Helt ind tyk. Ja. Spyt lort ud det her. Ja, sådan der. Nå, 3 ind. For helvede. Sådan her, 3, 1. Vi tager den her til ham. Og det er... Ja. Er det et glas, så vil jeg gerne selv tage det. Oh my god, og så slik det af, kom. Holdning! Vi tager den her. Ja, kom så. Det er et glas, vil du gerne selv tage det? Ja, hvordan? Ja, okay. Ja. Husk, det hele skal ind. Bare kør det op. Ja, fint. Nå. Og så 8 sekunder tilbage. 6, 5, 4, 3, Hvad fanden er det? 2, Det smager mayo. 1. Tiden er gået. Det var kyllingesalat. Så det vil sige, at jeg kan udligne nu. Jo. Der er ikke om det her. Er det glas? Den her. Er det glas? Nej, det er en skål. Kom her lidt til. Det er kaffe. Kaffepulver. Surprise, motherfucker. Okay, Jeg fik et chok, jeg fik faktisk 3 chok. ja, det er jo klart, når det er et shot. 3, 2, Nej, det er det der citron, tror jeg. 1. Ind med det, kom. Elsker du det? Kaj ketchup eller sådan noget. Elsker du det? Hvad er det? Okay, Virkelig stærkt. Det er kaj ketchup eller sådan noget. det er rigtigt. Vildt, mand. Ja, det er sgu lidt svært det her. Okay. Hvad skal vi sige? Jeg skal ikke, hvad jeg skal vente til. Jeg ved ikke engang, hvad halvdelen af det er. Vi vælger den her. Nej. Ja, nej, eller jo. Jo, jeg ved sgu den. Vi tager den her, dreng. Okay. You try that. Drenge, we take. Der er den her. Det her. Gang åben munden. Hvad er det? Ja, det er en skål.
paprika eller sådan noget. Det er... Ja. Det er... Okay. Vil du gerne vide det? Det er chilipulver. Er det? Mild chilipulver. Okay, det er ikke særlig stærkt. Nej, det er nok derfor, det hedder mild. Det krassede bare i halsen. Nå, hvad så? Sådan en masse. Og så helt op i Citronsap. Kom igen. Okay. Får det gås ud. Okay. Der. Surprise, motherfucker. Hvad er det? Langt tilbage. Det der, du putter på chip, det der onion. Vi gør sådan her. Og vent, Jacob. 2,000 years later. Og du skal tygge på det, som du siger til mig. Okay. Ja, det er lorteklementinen skrald. Er du klar? Kom. Og det er klementinen skrald. Og så lidt krispulver. Og salt. Yes. 6-4. Nå, kom ind. Hvordan har du det? Jeg har det ikke så særlig godt. Ja. Men shit. Ja. Jeg henter straffen til dig, okay? Ja. Så er vi her, og jeg har straffen med. Ja. Og den kommer. Det kan da, man tager den ud her. Og så får du bare et lille stikslap. Okay? Ja. 3, 2.